Vi er kulturen, og det vi kan sammen, det er, at vi kan holde fast ved den her grundlæggende tillid, vi har i vores samfund, og som vi også bryster os af, at vi er verdensmestre i Danmark. Mit navn er Rikke Alberg Peters. Jeg er lektor ved Historielab UCL. Jeg vil sige, at vi har set en tendens til gennem de seneste par år, at der er vokset sådan en generel mistillid frem til eksperter, autoriteter, myndigheder, som nogle gange giver sig udslag i decideret sådan anti-magt og magtkritiske konspirationsteorier og alternative teorier, som alle sammen rummer den her mistillid til det etablerede, til mainstream-samfundet, til mainstream-medierne og til mainstream-kulturen. Og herunder også vores politiske magthavere og til myndighederne i det hele taget. Krisen har jo rystet rigtig mange mennesker. Rigtig mange mennesker er blevet usikre og slået ud af deres, hvad skal man sige, sikre levevilkår og grundvilkår i livet. Det kan være sådan noget som usikkerhed om generelt, hvad fremtiden skal bringe. Det kan være usikkerhed om, ja, hvad morgendagen skal bringe. Har jeg overhovedet et job? Har jeg en ansættelse i morgen? Hvad skal der ske med mine børn? Hvad skal der ske med vores sundhed? Og så videre. Og den her generelle angst og også mistillid til, at myndighederne kan takle det her og kan prøve at dæmme op for den her krise. Det kan medføre, at vi er slået så meget ud af kurs, at vi tyr til forskellige alternative forklaringer på, hvordan hele det her det hænger sammen. Altså, der er jo ingen tvivl om, at konspirationer og sammensværgelser findes. De findes hele tiden, de foregår hele tiden. De er en integreret del af det politiske spil og det politiske spin, også i et moderne demokrati. Konspirationsteorier, det er lidt noget andet. Konspirationsteorier ser vi dukke op i krisetider som nu. Og vi ser det i høj grad dukke op i forbindelse med eksempelvis store sygdomsudbrud, som pandemien nu vi har. Vi så det også under AIDS-udbruddet i 80'erne, hvor der opstod en masse teorier om, at AIDS var opfundet i laboratorier og havde til formål at udrydde homoseksuelle og sorte. Vi så det i forbindelse med svineinfluenza-udbruddet, hvor der også i forskellige lande opstod dyb modstand og faktisk direkte angreb på eksempelvis svinebønder. Så det er ikke noget nyt. Vi har set masser af eksempler på konspirationsteorier og alternative teorier florerer. Det, der er nyt for mig at se under den nuværende krise, er, at vi har set en eksplosiv vækst af teorier. Før var konspirationsteorier noget, som sådan trives i de allermest yderste afkroge af internettet, og nu får vi dem nærmest smækket i hovedet hver dag, hvor vi åbner for vores feed og vores indbakke. Så de bliver meget mere mainstream. De er over det hele, og vi kan selv opsøge dem på de sociale medier, men de opsøger også os. Hvor vi før var konsumenter af konspirationsteorier, kunne læse om dem i forskellige blade måske, så kan vi nu alle sammen være vores egne konspirationsteoretikere. Vi kan selv brodere videre på teorier, vi kan dele dem, vi kan opfinde nogle nye, og vi kan være stensikre på, at vi kan få et publikum på det derude på de sociale medier. Så vi er ikke længere kun modtagere af konspirationsteorier. Vi kan selv faktisk være producenter af konspirationsteorier. Og det er tiltalende for mange, som også har behov for et publikum og til at få en ventil til den frustration, som man måske oplever. Altså, jeg tror, det er en illusion at tro, at vi en gang for alle kan dæmme op for konspirationsteorier. Hvorfor jættende det end lyder, at vi kunne lave en statslig konspirationsteori taskforce, vi kunne sætte ind, og så kunne vi forbyde dem, og vi kunne tage dem ned fra de sociale medier, hver gang de opstår. Lige så for jættende den tanke er, lige så umulig er den. Fordi de florerer, og de opstår lige så hurtigt, som de bliver taget ned. Så vi skal til at lære at leve med at acceptere, at de er en del af vores kulturelle og demokratiske samtale. Og derfor er vi nødt til hver især at kigge på, hvad vi kan gøre for at forholde os til det her kulturelle fænomen, som de er. Så derfor er vi nødt til at starte med os selv og nøje overveje, hvordan er egentlig min egen adfærd, især på de sociale medier. Hvad er det egentlig, jeg liker, og hvad er det, jeg deler? Er jeg selv med til, måske indirekte, at bære ved til det her bål? Det er vigtigt, at vi alle sammen starter med os selv, fordi vi kan ikke sådan overordnet set fra et eller andet topstyret sted komme de her teorier til livs. Tværtimod, i det øjeblik, teorierne forsøges inddæmmet og forsøges forbydet, så vil de skyde op andre steder med at komme tilbage med fornyet kraft, fordi de er en del af hele den her modstand mod det etablerede system. Og vi jo altid kunne klandre det etablerede system for, at de er med til at forbyde, og dermed samtidig er en del af den her store konspiration. Vi skal have den demokratiske samtale kørende, og den skal blive ved med at køre. Den skal blive ved med at være åben,
og inkluderende og være åben over for forskellige synspunkter og modsatrettende synspunkter. Det nytter heller ikke noget, at vi straks farer i kridthuset og så beskylder vores politiske modstandere eller dem, vi er uenige med at være konspirationsteoretikere. Fordi så kommer vi til at bruge konspirationsteori-ordet eller begrebet som et skældsord, vi kan koble på vores politiske modstandere, hver gang vi er uenige med ham eller hende. Jeg tror, vi skal prøve at komme væk fra den her polariseringstendens, som jo også er den, konspirationsteoretikerne gerne vil fremme for at splitte vores samfund og for at skabe den her mistillid mellem mainstream-samfundet og så alle dem, der er imod, alle dem, der er magtkritiske. Vi kan prøve at dæmme op for den her udvikling ved alle sammen og aktivt deltage i den demokratiske samtale og insistere på den demokratiske samtale, men også insistere på, at når vi har en samtale, så findes der altså faktuelt misvisende narrativer, og der findes faktuelt sande narrativer, og det er vi nødt til at forholde os til. Og det er vigtigt at holde det niveau i vores dialog, men samtidig også vigtigt at åbne op for, at der er forskellige synspunkter, og at vi kan mødes i en frugtbar dialog. Vi skal holde fast på tilliden som kittet, både tilliden til hinanden, men også tilliden til vores myndigheder, i særdeleshed vores sundhedsmyndigheder, og også vores folkevalgte, vores politikere. Bevare tilliden til det politiske system, og tro på, at de faktisk vil os det godt. Kan vi stå sammen om sådan en tillid, sådan et kit, der binder os sammen, så kan vi også stemme op for den allerstørste trussel, der kommer fra konspirationsteorier og fake news, som nemlig er at skabe en polarisering i samfundet og forsøge at få os til at fjerne os fra hinanden og så en dyb mistillid mellem hinanden.